opholder os nu på den sydlige del af Thyholm, og i en lille landsby, der hedder Ulev. Det er jo der, hvor jeg selv er født og trådt mine barnesko. Og det var for at lave en udsendelse om, hvordan kan det gå så galt. Og før i tiden, der var der op til 31 små erhvervsdrivende i byen. Og i dag, der er der én. Så er vi begyndt at diskutere, er det nu en udvikling, eller er det en afvikling. Og foran mig, der har jeg Bodil Nørgaard, som har boet heroppe næsten halvt menneskeliv også. Og vi prøver så på at lave lidt ping-pong med hinanden, sådan skråt hen over bordet. Så Bodil, vi vil starte med noget ude i Øjbis med. Ham kender du jo så godt. Ja, ham kan jeg godt huske. Ja. Og jamen, det er jo også lukket du. Men Tømmer Lund, kan du sådan erindre lidt om ham? Ja, ham kan jeg godt. Jeg kan godt huske ham lidt tilbage fra min... Ja, det er helt tilbage fra min barndom, at jeg har ikke været så frygtelig gammel, da jeg nåede op med at være tømrer. Jeg tror, det har været sidst i 60'erne, og der har jeg været en 4-5 år eller sådan noget. Og jeg kan godt huske, at han var der, men altså, jeg kan ikke sådan rigtig huske, at han var sådan voldsomt aktiv. Men jeg kan sagtens huske, at han ligesom havde porten og slået op derinde, og man kunne se hans maskineri, der stod derinde i tømrerværkstedet. Men ja. Noget af det, så har jeg ikke sådan den helt store erindring om ham. Og så lugtede det så pragtfuldt af lin den. Dejligt, ja. Det var fantastisk. Altså blanding af dejlig frisk træ og lim, det... Ja. Det gjorde han meget i. Ja, det gjorde han. Netfabrikken. Ja. Jeg kan ikke huske Netfabrikken. Jeg ved godt, der har været en faktisk lige sådan en skrå over for Tømmer Lund der. Det kan jeg godt huske, der var, at der har været en fabrik, som der så senere blev til en møbelfabrik, meget bekendt. Ja. Men sådan lige nærmest, hvad de har stået og lavet, altså, jeg kan ikke rigtig huske, at den har været der. Jeg kan faktisk godt først huske ham, der bor deromme nu, at han har drevet tømmerværkstedet deromme. Og det er sådan set det, jeg kan huske omkring det. Jeg kan i hvert fald fortælle dig, at der var 22, der arbejdede. Ja. Og det var jo en stor, det var virkelig stort. Det var virkelig et stort forhold dengang. Og jeg kan huske, min mor, hun ville gerne have været dommer og arbejde også. Ja. Men det sagde min bedstefar og bedstemor nej til. Altså jeg kan godt huske en af dem, der var, det er nok møbelfabrikken, hvor der var Pedersen. Ham kan jeg også godt huske, ja. Og hans kone. Mm-hmm. Så dem kan jeg også godt huske, men jeg kan ikke huske som sådan, at de har været aktive. Det kan jeg ikke. Ule Kro. Ja. Der har du gode minder fra. Det har jeg, ja. Er de gode eller dårlige? Ja, vil jeg så sige. De er både gode og dårlige, men mest gode vil jeg gerne sige. Altså det er jo... Det er heldigvis et sted, man selv bestemmer, hvor meget tid man tilbringer der, ikke også generelt. Og kommer man på kro, så er det som regel fordi, at man har enten en festlig lejlighed, eller fordi man vil hygge sig. Og jeg kan huske tilbage da, i sin tid, da det var hotel. Det var det jo i min barndom. Og jeg tror faktisk, det var afholdshotel dengang. Og jeg kan det huske, var afholdshotel. Ja, og jeg kan jo tydeligt huske, at det var inden biografernes... storhedstid, for dengang der var det jo Thisted Rejsebio, der kom rundt til de små steder og viste film. Ja. Og så kom man jo samtidig i biografen der, ikke også, og som barn, jamen der var det altid den første filmforestilling, man må være til, fordi den næste filmforestilling, det var jo forbudt for børn, havde han sagt. Ja, ja. Det var jo gyserfilm, og hvad ellers man kunne finde på at vise, og vi andre, vi måtte jo så se, ja, jeg ved det dengang, det var jo faktisk fire film, blandt andet, at vi må se, ikke også, og det var store tider dengang, når man fik lov til at komme biografen op på hotellet. Vi kan nok blive enige om, at på daværende tidspunkt i vores barndom, der var vi nok meget, meget missionsanlæggende heroppe. Det er muligt. Det tror jeg nok, at det har været. Ikke også? Men sidenhen der blev det så til en ganske almindelig kro, ikke også, hvor der fik spiritusbevilling, og hvor der også blev krostue, og der har jeg da nok før været en enkelt gang. Og haft en hyggelig aften i min ungdom. Men den er da så også lukket, så sådan er det. Ja, det må man jo sige. Og dengang, der var der jo også om på kronen, det var jo også taxa. Det var jo William. Ja. Jo. Ja. Og Martha, der styrte det andet. Ja. DSB-stationen. Ja. Dengang, der var der jo flere spor. Ja, det var der. Og det kan jeg også sådan... jeg kan godt huske, der var nogle flere spor. Og jeg synes også, jeg kan huske, at der var ligesom en... ligesom sådan en rampe, der skulle stoppe godsvogne der, når man skulle have noget af eller på der, ikke også, hvor de stod parkeret.
Men jeg synes alligevel ikke rigtigt, at jeg kan huske, at den her, altså DSB-station, den har været sådan rigtig aktiv. Jeg kan godt huske, at der lå nogle lagerbygninger sådan i forlængelse af selve den gamle stationsbygning, ja. Altså selve hovedbygningen. Og jeg kan tydeligt huske, at de blev væltet. Og jeg tror, at der mest af alt de blev brugt til blandt andet noget brændsel og noget træopbevaring, altså noget tømmerhandel et eller andet. Men ellers så har jeg har ikke rigtig nogen erindring om, at selve stationen den har foregået, eller den har været som en aktiv station, hvor du gik ind og købte billetter og sådan noget. Det kan jeg simpelthen ikke huske, at det har været sådan. Jo, altså der havde vi jo forstand, at han havde en dejlig have. Gode æbler og pære. Ja. Nå, nu skal jeg ikke men jeg kan huske oven på stationen, ja. Fordi der har jeg jo gået til spejder op. Fordi der var jo spejderlokaler, ikke også, hvor vi som børn har været. Og egentlig også, hvor vi senere hen har brugt som, altså mens vi har været voksne og haft børn, der har gået til, det hedder så FDF. Ja. Men der har vi da brugt de lokaler derom også nu her for nylig. Ja. I.P. Laursen. Ja. Så kaldte Jens Peter 567. Det gik hurtigt ned op og ned af en trappe, men fordi han fik det navn, det var fordi han havde 567 på bilen. Ja. Ja. Det er mange år siden, der kun var tre bogstaver eller tre tal på nummerpladen. Ja. Men det var jo sådan set, Laursen, det var jo den på derværende, den moderne Føtex. Ja, det var det. Der var alt, hvad jeg der kunne begære derinde. Ja. Der var jo købmandsforretning i den ene ende af bygningen, og det var der, hvor man... Der gik man jo ikke bare ind og tog en pose med 2 kilo mel i, eller en kilo sukker, eller hvad nu man gør i dag. Der gik man ind og sagde til købmanden, at man ville gerne købe 3,5 kilo af et eller andet, og så blev det jo vejet op til en, og så fik man det jo med hjem. Og jamen, du kunne jo købe alt der, ikke også? Det var jo træsko, det var søm, og det var fødevarer. Og lige ind på den anden side af svingdøren, der var der så manufakturhandlen, hvor du kunne... Jamen, du kunne både købe børnetøj og dametøj, og du kunne købe garn, og du kunne købe alt muligt ind til håndarbejde, hvad nu du skulle lave. Legesager kunne du købe. Altså, det var virkelig, som du siger, nutidens Føtex, det var derom den gang. Dengang, der var det moderne. Der var det rigtig, rigtig moderne. Du kunne købe alt i byen. Ja, der behøves man ikke købe uden for byen for at købe det, man har behov for. Overhovedet ikke. Egne krabber. Købmandsbutik. Ja. Også Christian Krabbe. Ja. Jamen, det er jo også bare lukket ned. Det var da din far, han arbejdede. Ja, altså min far, han var jo ved Ejner Krabbe i mange år. Altså jeg kan huske, han var da jeg var barn. Han var mest på foderstoffen meget bekendt, så vidt jeg husker. Ja. Altså det er jo rigtig, rigtig mange år siden. Ikke? Også, jeg kan også godt huske Ejner Krabbe. Han var jo en stor mand her i byen. Han havde jo købmandsforretning, og han havde noget tømmerhandel, og der var noget foderstof. Og der var også en sparekasse. En sparekasse, ja. Ikke at forglemme. Hjemme i privaten. Også det, ja. Og det var jo han var en igangsætter, tror jeg faktisk, her i vores sogn, hedder det jo dengang. Ikke? Også, ja. Så han var en folk, de så meget op til, har jeg ladet mig fortælle. Jamen, det var han skam også. Og så efterfølgende købmandsbutikken der, den blev så overtaget af Christian Krabbe. Ja. Og det er ham, Christian Krabbe, ham kan jeg bedst huske, ikke også? For han har jo været der hele min barndom, og også mens jeg har været voksen, ikke også? Og det er der, ham og jeg, der købte mange fødevarer over hos, ikke også? Og vi Agner. Og Agner, ja. Ja. Og Dora, Bill. Ja. Ja, nu er det faste trækløver. Ja, det var det faste trækløver derovre, ikke også? Det var det. Der var jo hyggelig betjening, ikke også? Men jeg kan da huske, hvor man kom om til Graf, og så skulle man jo derom om middagen, og så skulle man jo om, og dengang der kunne man jo købe 5 cigaretter. Ja, det kunne man godt. Ja. Og så var det både elektrik og smed og så videre. Alle vi lærlinge, vi mødte jo derom ved Graf. Ja. Det var vores samlingspunkt. Ja. Og jeg kan også huske, at derom ved købmanden, der var det også noget lagerbygning derude ved siden af. Og hvad de har haft, de har nok også haft noget brændsel eller noget, tror jeg, hvor folk kommer og købe i løs vægt, er det ikke rigtigt? Jo. Og måske også lidt tømmerhandler og sådan noget, for jeg kan jo tydeligt huske, de der bygninger, de blev revet ned også, ja. Og der, hvor der så blev bygget til købmandsforretningen, der hvor de lå. Og det var, hold da op, det var stort dengang. Det var jo næsten et supermarked, synes man jo. Det var rigtig stort. Ja, det var det. Det var... Og jeg undrer mig, når det var samtidig kom i og så videre, og chauffører. De gik med de her store sækker med sukker og mel op på loftet. Ja. Hold op.
Det var hårdt arbejde. Det var hårdt arbejde. Ja. Købmandtorvsi. Ja, Købmandtorvsi kan jeg ikke huske. Jeg kan huske købmandsforretningen, og du har jo været så venlig at fortælle mig, at Købmandtorvsi, det var sådan set den forretning, der blev overtaget af Købmand Jensen. Ja. Og Købmand Jensen kan jeg huske. Og jeg kan huske, at han havde nogle børn. For jeg kan huske, der var en, der var, jeg tror måske, at han havde nogle drenge i hvert fald. Og der var en, der var en par år ældre end mig, tror jeg faktisk, som jeg legede med som barn. Mm. Men det er sådan set også det mest, fordi de flyttede fra byen. De flyttede fra byen, ja. Og så blev købmandsforretningen jo dannet om til en grillbar. Der var grillbar i min barndom. Mm. Og sidenhen blev det så lukket, ikke også? Og så er det ganske almindelig beboelse i dag, jo. Nu vi har sådan i Købmandtorvsi, nu har vi tre købmænd. Ja. Og så kan man sige en lille landsby. Men det var jo politisk bestemt. Ja. Torvsi, det var socialdemokrater. Krabbe, det var konservativ. Og Laursen, det var venstre. Ja. Jamen, sådan var det vel nok dengang. Altså det... Jamen, sådan var det jo. Ja. Det er godt, vi skal bekymre os om det der, om det er den ene eller anden politisk holdning, vi har, inden man går ud og handler. Fuldstændig. Hvor vil vi kan du huske mejeriet? Ja, det kan jeg godt. Ja. Det kan jeg godt. Og jeg kan faktisk også godt huske, at den var i drift. Og jeg kan også godt huske, at den blev væltet. Nå, det kan du også huske. Det kan jeg godt. Og det der med, jamen dengang, der var der mejerier i alle små byer. Sådan var det jo og dengang. Og de kæmpede jo en brav kamp om, hvem der kunne lave det bedste smør. Ja. Fordi der var jo mejeri her, og der var jo også i Hvidbjerg. Det kan jeg jo tydeligt huske. Jeg kan bare huske Larsen op, du ved, men han var jo helt op at køre, når de skulle igen op og have guld til det her smør. Ja. Og det var en helt bestemt formel på det. Og det var jo Pallesen, der stod for den. Det var Pallesen, ja. Ja, men han kom i bare til, og så ellers i træsko. Nu kan jeg ikke rigtig huske om Bjerregaard, om han var tilknyttet heroppe også, eller om det var Hvidbjerg, han var til. Det tager jeg ikke svar. Nej, men det er også ligegyldigt, men jeg kan sagtens huske, at det var aktiv i hvert fald. Det kan jeg. Kan du huske alle firmaet? Hornstrup? Ja. Henning. Det kan jeg i hvert fald, ja. Når han kom på sin motorcykel, du drønende ned. Og det kan jeg så ikke huske. Og der var det der hed 50, det var i hvert fald dobbelt. Ja. Ja. Han gør det jo fuldstændig vanvittigt. Men det firma, det er jo også væk. Ja, det er det. Ja. Og elværket. Ja, det kan jeg også godt huske. Ja. Og det er jo, jamen, det er jo skønt at lige tænke tilbage på. Ja. Men det er jo ærgerligt, at sådan nogle ting, de lukker. Ja. Når jeg elværket, den var jo altså, skal vi sige, det var jo jævnstrøm, og det hele, det gør jo på væksel i dag. Ja. Vækselstrøm, ikke? Og det kan man jo i hvert fald sige, det er jo ikke nødvendigvis, det er i hvert fald en udvikling, som der har været til det bedre, og jo ikke også. Jo, altså. det kan vi hurtigt være. Ja, så, ja. Men når jeg sådan tænker på cykler, Frølund Jensen, der kunne du få repareret din cykel, det var næsten lige, hvor jeg var pokker der ved vejen. Om det så var en knaller, den skulle han også få i gang. Ja. Og i dag, han var en finurlig en, var han. Det var han nemlig. Han var en hyggelig en, ja. Og kom ned i kælderen, ned til Sørensen ned i kælderen, og der stod dernede, og man fik ny ståler på sine træsko, eller fik sat en jernsnude på træsko, og træskoståleren var det jo også dengang. Og, ja, jamen han kunne alting. Ja, fik lappet din cykel, og så kunne man gå ovenpå, og deroppe, der var jo ligesom... Ja, det var noget Isenkrams forretning, der var der. Der kunne du købe alle dine julegaver, hvis du skulle købe en lille... Ja, og nu er det jo nytårsaften, så kunne vi få alt fyrværkeri. Ja. Blå kanonslag og så videre. Ja, og der stod fru Frølund. Jeg kan ikke huske, hvad hun hed. Men jeg kan jo, det var altid hende, der passede det deroppe. Jeg fik kun fru Frølund. Ja. Aldrig andet. Nej, og det var jo hende, der stod deroppe og passede det. Og når der så var noget, så kunne hun lige råbe efter Sørensen ned i kælder der. Ja. Og så kom han jo op og... Ja. Og lige kan hans besøg med. Det kan jeg også tydeligt huske der. Og det var jo også, jamen det var jo alle mulige kop og tallerkener. Og, og du kunne også købe træsko og ståler og hvad ved jeg hos dem. Du kunne købe alt. Ja, det kunne man. Ja. Dengang der havde man alt. Dog uantagende, at de var i konkurrence mod Laursen. Det var sjovt nok. Det tror jeg som ikke, de havde betragtet hinanden som konkurrenter. Det tror jeg ikke. Fordi det var lidt forskelligt, det de havde. Ja. Så, Men der er ikke engang, du var en frisør her længere. Nej, og sjovt nok, for det er jo ellers frisører, der kan overleve ude i de små samfund. Ja. Men nej, vi har ikke. Det er jo mange, mange år siden, der har været frisører her. Det var i Kongensgård. Ja, det kan jeg godt huske. Der har jeg blevet klippet mange gange. Oppe
Offen Nielsen, var det helt, hvad det var? Det var fru Kongsgaard. Nå, ja, og hende kan jeg ikke huske. Jo, jeg kan godt huske dem. Ja, jeg kan også godt huske dem, men jeg kan ikke huske, hvad de hed, anden Kongsgaard. Jamen, jeg vidste bare, at når vi skulle ind og klippes, ja. Jamen, altså, havde du ikke sat en time af? Det tager en time at blive klippet. Ja. Jeg kan huske en gang, min far fortalte, at han var en gang gået, hvor han kun var blevet klippet i den ene side af hovedet, fordi at Kongsgaard, han skulle jo snakke, og min far, han skulle jo tilbage på arbejde igen, og lige pludselig så holdt det af for lidt eller andet, som der skulle læses af eller på, eller hvad ved jeg. Og så blev han nødt til at gå, og han kun var blevet klippet på den ene side af hovedet. Så var han jo kommet tilbage igen senere, og så forrettet resten af hovedet til det. Jamen, sådan var det jo. Så, ja. Bager Graversen siger det der nu. Nej, jeg kan sagtens huske, at der var bagerforretten deroppe, men Bager Graversen kan jeg ikke huske. Jeg kan kun huske den efterfølgende Bager Andersen, der var der. Det er rigtigt, ja. Der kom der, der blev Graversen, han stoppede. Ja, og hos Bager Andersen, jamen der jeg kom jo meget deroppe, fordi jeg var jo sådan næsten jævnaldrende med deres datter. Ja. Så hende har jeg leget meget med at komme meget i det hjem. Jamen, ja. Så kender du også duften. Og det er måske lige før, at du får mundvand nu. Ja, det er lige før, ja. Ja. Ind igennem bageriet der, jo, det kan jeg sagtens huske, når vi skulle ind og bankede pænt på og komme indenfor. Ja. Hvad siger du til centralen? Ja. Kommunikationscenteret i Ulev. Ja, der var en gang. Det er jo så det hus, som man næsten altid ser, når man ser de der nedrivningshus i dag. Ikke? Også det er faktisk ikke det klip fra dengang, det de væltede den. Det var en af de første hus, der blev væltet med de der nedrivningspenge, der, som der kom til landsbyerne. Det var den gamle central her i byen, og jeg kan huske, at der var central der. Ja. Men det er også kun sådan meget, meget, meget svagt, jeg kan huske det. Det er jo 45 år siden, garanteret næsten, at det er, jamen, jeg kan da, at det er pillet ned, tror jeg. Men jeg kan da huske dengang, da jeg sejlede ved Sødvandet. Ja. Jamen, vi var på Færøen og Grønland. Jamen, samtidig fik vi jo lov til at ringe hjem. Ja. Og når jeg så endelig fik fat på centralen i Ulev, jamen, det var bare at sige, det er Peter. Ja, men så fik man lige nyhederne, og hvad der var sket. Den fik altså, du på centralen, før end du kom hjem. Altså det jeg nok bedst kan huske, det var jo, jeg kan godt huske, at de stod derinde med de der store telegrafbord, telefonbord, hvad hedder de, hvor du skulle sidde og sætte dem der ind i. Og så kan jeg huske, at huset blev, om den blev solgt, eller den blev lejet ud til en der var lærer op på skolen op herop. Ja. Det er nok det, jeg ligesom lige husker bedst, ikke? Også det var den der ombygning med, fra det gik fra hver central, så egentlig, hvor det blev til privat bolig. Ja. Altså, som, jeg kan egentlig ikke så meget huske det der med at man skulle igennem en omstilling for at komme videre. Sådan. Det kan jeg ikke. Så har vi sådan en, en smed, der hedder Mikkelsen. Det er faktisk det, som I har overtaget senere. Ja, det er rigtigt. Og har jeg forstået ting ret? Er det jer, der har det stadigvæk? Eller? Ja, vi har bygningerne, ja. Ja. Og der bliver stadigvæk drevet smed derfra. Det er så min mand og hans bror, der har selve bygningerne. Mm-hmm. Og min mand, han stopper sig med at være sådan helt aktiv smed for. Ja, det var 2007, tror jeg, det var. Og siden da, der har hans bror så drevet det videre som smedforretning stadigvæk. Ja. Men altså, de var så smed sammen i 25 år. Nå, så den... Det gang, ja. Jo, det var 25 år, var det. Ja. Men alderen, den begyndte jo også at stoppe, ikke? Ja, det ved jeg ikke. Altså, en gang imellem skal man tage sit liv op til revision og se efter, skal du prøve noget andet her i tilværelsen, så kan være, det skal være snart jo. Det er lige præcis. Ja, og det var så det, der skete der, ikke også? Ja. Og så blev det sådan. Men stadigvæk bygningerne, ja, dem har de stadigvæk sådan. Og så min mand, han er sådan lidt, han er lidt håndlanger en gang imellem. Ja, en gang imellem. Og lige også, kom med et par gode råd. Nej, det ved jeg som ikke, om det er så meget gode råd, men altså, det sker da samtidig, at han reparerer en plæneklipper eller sådan. Og det er lidt småtteri og sådan. Ja, ja. Det er ikke det, han skal leve af. Altså. Slagter Thomsen? Ja, Moska? Ja, Moska kan jeg huske. Slagter Thomsen kan jeg overhovedet ikke huske. Jeg vidste faktisk ikke, at der har været en, der hedder Slagter Thomsen. Jo, men, det men Moska kan jeg meget, meget tydeligt huske. Ja, ja det kan jeg. Og pudsigt nok, det samme hus, der findes et rigtig gammelt billede med den gamle slagter. Ja. Og jamen, man kender det jo slet ikke. Nej. Det ser jo helt anderledes ud. Ja. Og så i dag, jamen nu er den bare lukket ned. Ja, jo, altså, jeg kan jo tydeligt huske, at der var slagter med butik, ikke også? Og,
og hvor det var, hvor det var fru Moska, der passede slagter butikken, ikke også, ja. Og så kørte Moska, han kørte jo ud og slagtede også hjem på gården, ikke også. Ja, ja, ja. Det var dengang, man måtte det. Det var dengang, man måtte det, ja. Det må man heller ikke, ja. Og det var utroligt, vi overlevede, hva'? Ja, det er, ja, og det er underligt, og vi ikke har blevet syge. Nej, sjovt nok. Ja. Ja. Skomager Kappel, ham kan du slet ikke huske. Nej, det kan jeg ikke. Nej. Overhovedet ikke. Det var sådan en lille skomager. Jamen, når vi andre vi kom med vores fodboldstøvler, og hvad det nu ellers var, der var gået i stykker. Ja. Der var bare kølt hen i en hjørne. Ja. Man skulle altså huske at banke pænt på. Ja. Så var han flink. Men bare åbne døren og sige, de her sko, de her, eller støvler, lige går i stykker. Ja. Så blev det kølt hen i en hjørne. Ja. Men, nej, det kan jeg ikke huske. Men altså, og der er også en ting med, som jeg har fået fortalt tidligere, som, egentlig, som jeg heller ikke overhovedet kan huske. Det var en deroppe, vi snakker om Købmann Tovsi, som der ja. Så blev efterfølgende til Købmann Jensen. Der har jeg mig fortælle, at det også har været møller engang. Det er rigtigt. Ja. Ja. Men det er jo så også rigtig, rigtig mange år siden. Ikke? Også, det er i hvert fald helt inden, ja, overhovedet at tænke på, tror jeg. Jeg tror, du vi er henne i 1800-tallet. Ja, okay. Ja. Ja. Men altså, der har jo været mange andre ting end lige det, som vi ved i hvert fald rundt omkring i bygningerne. Ja. Helge Pallesen, tatol. Ja, han kan jeg tydeligt huske. Ja. Hun havde også alt værens ting til sæber og jeg skal komme efter dig. Ja, det var jo datidens apotek, kan man sige. Ja. Også og alt muligt til. Men sjovt nok. Til det personlige, ja. Så kan vi tage min egen far. Ja, Skrædder Barslo. Ja. Han kan jeg også tydeligt huske. Ja, ja. Også taxamænd. Også det, ja. Hans, i hans Volvo. Ja, ja. Hans orange Volvo, tror jeg, den var. Ja. Ja, ja. Jamen, jeg er selv ulært ved ham, altså. Noget af det. Vognmand Stockholm. Ja, kan jeg tydeligt huske. Men vi skal lige vende din mor også. Ah, ja. Hende skal vi også have med. Ja, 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 ja. For det er nok hende, jeg allerbedst kan huske, ikke også af dine forældre. Fordi jamen, hun var jo posthusdame. Hun var jo samlingspunktet. Ja. Det var hende, der knyttede alle enderne sammen. Det var det. Og din mor Katrine, jamen der jeg har sendt mange siger godt ned fra hende og breve og så videre, ikke også, når man nu også fra mens vi har været haft virksomhed her, ikke også, hvor vi skulle sende regninger ud. Betalte girokort, jamen det var inden der kom netbank og så videre, ikke også, men så gik man på posthus og betalte sin girokort dengang. Ja. Med check. Jamen ja. Når vi lige sidder og lige rører lidt ved det, så tænker jeg mig også sådan, jamen på det lille værksted, ikke? Mm-hmm. Der kunne vi være op til 6 mand. Det var dengang. Man undrer sig. Ja. Men det er jo også, det var jo, altså i gamle dage, der var smeden jo også samlingspunkt for alt muligt, ikke også? Altså det var jo ikke bare folks traktorer, du skulle reparere, det var alt muligt andet. Det var alt forfaldende arbejde, kan man sige, ikke også, som du tog dig af der. Ja. Og ingenting var for stort, og ingenting var for småt. Så var det jo dengang. Ja, uværdigt. Ja. Vognmand Stockholm. Ja. Jamen, det er jo også lukket ned. Ja. Og der var min far jo ansat i tidernes morgen som chauffør. Ja. Og var der i mange år og var rigtig glad for at være der. Og jeg har da kørt mange ture i lastbil med ham, da jeg var barn. Var med ude og, jamen, apropos mejerier, han kørte jo meget smør. Ja, ja. Rundt omkring mejerierne. Ja. Jeg har været med på rundt på mange af de små mejerier rundt omkring i Jylland og samle smør op der, som der så skulle køres til Aarhus og skibes fra Aarhus Havn og så ud i den store verden. Ja. Det var og nogle af de engang havde passagerer med mere. Nej, nå, okay. Det er offerbudt, men for så havde det personbefordring. Jamen. Og det er jo en momsfri bil, og jeg skal komme efter dig. Så han befordrer mange personer. Ja, det er nemlig rigtigt. Ja, men han kørte jo ned ved Vognmand Stockholm dengang, og jamen de havde jo nogle. De havde jo, jeg kan ikke huske, hvor mange biler havde de. Men havde de 5-6 stykker, du på et tidspunkt? Jo, det er nok deromkring, ikke også, da de havde flest. Ikke? Fordi de havde jo også grusgrav og så videre. Ja, det kan jeg så ikke huske, om de havde, men altså, jeg kan jo huske den gamle Peter Stockholm, der havde vognmandsforretningen, da min far han startede der. Ja. Og da han så faldt væk, så vidt jeg husker, så var det hans datter, der overtog det. Og det var så der, hvor min far også var ansat, i hvert fald i mange år under Anna. Jeg mener også, der var et eller andet med, at de kørte du for Hepsko. Han havde gode krav ude i Flåen. Nu er vi nok også lidt. Nå, jo, nu skal du vente. Det var jo Jens. Ja, ja. Det var Jens Nielsen. Ja. Nu kalder du ham Hepsko. Jeg kender ham kun som Jens H. Nielsen. Ja, det er rigtigt. Han hed Jens Hepsko Nielsen. Ja, det er rigtigt. Og vi andre vidste, at det var Hepsko. Ja. Sådan var det jo. Ja, og han boede jo lige nabo til mit fødehjem. Ja.
det er nemlig rigtigt. Ja. Ja. Maler Jensen, ham... Hvem siger du? Maler Jensen. Jo, ham kan jeg sagtens huske det. Den sene maler. Det er muligt. Han var ikke hurtig i vending, men hold kæft, han kunne arbejde i mange timer. Ja, altså jeg kan jo kun huske ham som en ældre herre, skal ikke bare kalde ham sådan. Og det var han jo, da jeg set med mine øjne. Han var ældre. Ja, det var han. Og han var, jeg synes jo næsten, kun jeg kan huske ham som, at han var, han kunne næsten ikke se mig, så vidt jeg husker til sidst. Han havde også problemer. Ja. Det var ikke altid, at han kunne se, når der var rød lampe. Nej. Han har taget af vandet og skæringen på gangen. Jeg kan godt huske, at man skulle passe lidt på, når han kom kørende. Det var det. Men så var det dengang. Jeg tror måske dengang, der var der næsten noget, der hed Tiholm og kørekort. Det er der nok ikke så meget mere. Det tror jeg heller ikke. Nej. Hvad siger du til mekaniker Høj? Ham kan jeg rigtig, rigtig tydeligt huske, for det er jo ikke så lang tid siden, at han ikke eksisterer mere. Så ham kan jeg meget tydeligt huske. Og der er jeg også kommet rigtig meget ned. Ja. Der er heller ikke nogen nu, som der har fortsat virksomheden her. Nej, det er der ikke. Det er bare almindelig hobbyværsted i dag. Ja. Ja. Snedker Rask. Der har jeg jo levet mit halve liv. Ja, det tænkte jeg nok. Ja, for jeg er jo jævnaldrende med hans datter. Vi har jo leget sammen, siden vi var 4 år eller sådan noget. Og er stadigvæk meget, meget gode veninder i dag. Og kommer stadigvæk sammen. Og så, jo, der har jeg været rigtig, rigtig meget. Altså, vi løb jo mellem hinanden der. Der var jo gerne lige de der... Par hus imellem. Ja. To huse og en tom byggrund. Men pudsigt nok, hvorfor var der ikke nogen, du som der ville fortsætte? Da Tømmerlund, han har lukket. Hvorfor kunne Rask så ikke bare sørge for, at der var nogle andre? Jamen, Tømmer Rask, han, det ved jeg jo ikke, hvorfor. Tømmer Rask var jo snedker og karret med, og så vidt jeg husker. Ja, også karret med, ja. Og nu var der nok ikke så mange vognhjul, der skulle laves med. Nej, nej. Det er jo lige det. Det er jo det samme som beskrejeriet, altså. Og jeg tror, det er det, som så meget andet. Tiden løber jo fra nogle ting en gang imellem. Ja. Og jeg kan da huske, Tømmer Rask, han gik jo fra at være selvstændig tømrer til at blive tømrer på BO. Ja. Og var der i mange, mange år. Ja. Ja. Jeg ved ikke hvorfor, men altså det må være udbud efterspørgsel jo også. Og mere og mere kom, blev jo allerede dengang lavet fra fix og færdig, ja, ikke også. Så der var måske ikke så stor behov for en, der virkelig kunne det gamle håndværk. Jeg ved ikke, om det er sådan noget, det kunne jeg da forestille mig. Ja. Og nu kan jeg se dyrlæge Bagenhøj. Ja. Jamen, det er jo kommet ind i noget stordrift af en eller anden art. I stedet for, at vi har en dyrlæge, næsten i hver lille kommune. Ja. Og de havde nok at lave. Ja, det havde de nok. Altså, det er det samme som med Smeen. Ja. Altså, der var sommer, der nok at lave. Ja, det var der. Altså, man kunne godt få sit udkom, men det var kravene blev større til os selv. Ja. Nu skulle vi pludselig på ferie. Ja. Og nu skal vi altså på den anden side af jordkloden hest 2 gange om året. Ja. Det kender vi jo godt, ikke? Nej, overhovedet ikke. Jo, det har vi jo aldrig gjort. Nej. Men det kunne nu godt være før at være hjemmefra, men det er sådan noget helt andet. Ja. Men jamen, jeg ved ikke. Jeg kan da godt huske dyrlæge Bagenhøj, men jeg ved faktisk ikke rigtigt, om jeg kan huske, at han var selvstændig dyrlæge. Selvstændig? Ja, men jeg tror også, at han var dyrlæge på slagteriet, tror jeg. Det blev han til sidst. Nå, jamen, det er nok det, jeg bedst kan huske. Ja, for jeg ved nogle gange... hvor Bagenhøj, han kom over, og det var ikke sikkert, at hans egen kone var hjemme. Nej. Så kom han over til mor. Kan du ikke lige tage telefonen, for jeg skal altså lige noget. Okay. Og så blev telefonen lige lagt med mor, og så kunne hun ordne resten. Ja. Det var den her, ligesom, hvad skal man sige, der var noget pingpong der. Ja. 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 Og så har jeg også til min skræk hørt, nu også konstateret, at plejehjemmet i Ullerup er lukket. Ja, det er for ganske nylig jo. Ja. Sig mig hvad i alverden? Jamen, stordrift, fordele, ja. Sådan. Nå ja, nu er bygningen selvfølgelig ikke kommunal, fordi det er noget, som kommunen har lejet. Det var vist nogen i Ikast, der var ejer af det. For min mor har jo boet der. Ja, der betalte man jo husleje til et boligselskab, det er rigtigt, ja. Ja. Så det er jo ikke kommunal ejendom? Nej, det var det jo ikke. Altså det,
Det var mange år siden også, det, at plejehjem gik fra at blive, og decideret egentlig var plejehjem til at blive ældre centre, hedder det jo ikke også. Og der gik det jo fra at være kommunale til at være private, hvor folk betalte en husleje, ligesom alle mulige andre gør, der bor et eller andet sted. Og hvad man betalte per kilo vasket tøj, ikke også, og man betalte for hver måltid, man spiste osv. Ja, og hvor mange, hvad det hedder, nu deciliter mælk, man nu fik. Ja, det var det. Eller saft, eller saft, man kostede. Alt bliver jo målt op i dag, ikke også, og sådan er det. Og jeg ved ikke, om det er godt eller skidt, men det er sådan, det er. Jeg ved, at min mor, hun lagde ikke nød over. Nej. Og det gjorde min heller ikke, da hun havde hendes sidste dag på aflastning derovre. Hun havde fik en rigtig god behandling. Men altså, det er da helt sikkert en sektor, der er under stor forandring også. Mm. Det er der plejesektoren, tror jeg. Fordi at vi bliver mere og mere... vi er nok knap så autoritetstro fremadrettet, tror jeg. Og det betyder, at vi som ældre også kommer til at stille større og større krav til, hvad vi forventer. Altså, der er jo store diskussioner i medierne, ikke også, om hvordan vi behandler vores gamle. Og det er en diskussion, i hvert fald, tror jeg, der er blevet for at komme. For at blive ved. Jeg tror nok, vi skal lade være med at diskutere dem. Så kommer vi ind i noget helt andet. Så er det en helt anden snak. Men vi kan hurtigt blive enige om en ting. Plejehjem herovre, den var fantastisk. Der var nærhed. Lige præcis, ja. Og varme hænder. Ja, det var det, og det er jo det, man kan sige, jamen derfra at gå for alt det her, nu vi sidder og venter alle de her små forretninger og virksomheder, der har været, ikke også? Og der har jo hele tiden været en nærhed, ikke også? Der har været en folkelighed, kan man vist godt sige, hvor folk kunne komme, og når de nu kom i både den ene og den anden forretning, ikke også? Jamen, så fik man jo lige vendt dagen af vejen, ikke også? Og den der form for ensomhed, som man også hører om i dag, den tror jeg faktisk ikke, der var så meget af. Der var slet ikke det. Fordi at alle kom ud og snakkede med hinanden en gang imellem, ikke også? Og gik du som pensionist til købmanden, ikke også? Eller hvor du nu gik kendt for at skulle handle lidt ind til dagen af vejen. Jamen, der var der jo tid til, at man kunne lige stå og snakke en halv time over et eller andet. Hvad ved jeg? Det kunne være både ven og vejr. Det kunne være, hvorfor nu den har gjort sådan, eller hvad ved jeg, ikke også? Nogle vil kalde det, at man store sladret. Jamen, det kan godt være, man kan også kalde det for kærlig og omsorg for sine medmennesker. Så det lyder lidt pænere. men sådan var det. Og der var jo ingen, der ikke vidste, hvad der skete rundt omkring. Og det tror jeg egentlig, det var meget godt. Jeg tror godt, jeg kan sige så meget, at vi har været meget lykkelige i vores ungdomstid. Og hvor vi bare kunne gå rundt, og jamen, var der pauser, jamen, der var altid nogen at snakke med. Ja. Der var noget hele tiden. Og der var, som du igen siger, der var ikke nogen, der var ensomme. Nej. Det er på en eller anden måde, altså, det er jo en tryghed, ikke også, der er ved at bo i de små samfund, frem for at flytte ind til storebyerne, ikke også, hvor du ikke har den samme tryghed med dine naboer nødvendigvis, eller med hele den befolkning, der nu bor lige i den lille flæk, du bor i, ikke også, fordi at, jamen, alle ved jo, som sagt, næsten alt om alle, ikke også, og ens børn og sådan noget. Jeg har da været utrolig tryg ved at sende mine børn ud og lege. Og også, selvom det var efter mørkets frembrud, ikke også, jeg har aldrig været utryg ved at have dem gående herude, ikke også, fordi at jeg vidste jo lige, hvor de var, og de passede på hinanden. Jeg ville da være ked af, at mine børn skulle løbe ud og lege nede i Aarhus Midtby efter klokken 7 om aftenen, ikke også. Men det er bare sådan, det er. Og nu er det faktisk ikke mange dage, siden jeg talte med en, som der flyttede til Thyholm, som der kom ned fra Aarhus af, og hun havde 3 børn. Hun sagde, jamen, det at flytte til Thyholm, jamen, det er godt, at der er mange ting, man ikke har lige omkring hjørnet, men der er godt nok også mange ting, som I har her. Bare den ting, som man kan sætte sine børn ud, ikke også, og være tryg ved, at der er nogen, der ser efter dem. Fordi de ved jo lige nøjagtigt, altså min nabo ved jo godt, hvor de 3 børn, der de kommer fra. Så hvis der sker noget, så ved de godt, hvor de skal henvende dem. Altså, tryghed. Vi kan godt anbefale mange byboere, kom til Thy, det er godt. Flytte på landet, og vi ved jo, at der er mange unge mennesker, når du spørger dem, hvor vil de gerne bo, jamen så vil de gerne bo i et lille hus ude på landet. De glemmer bare at flytte derud, fordi du har ikke alle de der mange supermarkeder lige omkring hjørnet. Du har ikke et eller andet fancy teater, eller et eller andet stort biograf, eller hvad nu man gerne vil have, eller café-livet. Det har vi jo ikke så meget af lige her på Thyholm, café-livet. Nej, det eksisterer ikke. Altså, vi kan se os ud på vores terrasse, og så lader et café derude. Ikke? Så lader vi et café derude. Ja, men ved du hvad, det er også dejligt, for vi har været der fred og ro. Ja, og så kan man lige pludselig
løb over til naboen, kom lige over, jeg gik på kaffe. Og ved du hvad, der er højt til loftet her, bare jeg gerne sige. Ja. Fugle kvider, kan du høre? Ja. Og du kan se stjernerne om aftenen. Og luften er ren. Ja. Nu sidder vi lige her, hvor de kører gylde. Men det skal jo ud, det skidt. Det skal jo ud, det skidt, ja. Og sådan er det. Det er jo charmen med at bo på landet, ikke? Også man får alle facetter med. Bodil, jeg vil sige dig tusind tak. Det var hyggeligt. Det var slet. Lige at forvente den gamle tid. Men vi kan blive enige om en ting. Det er altså udviklingen. Det er ikke en afvikling. Det synes jeg ikke. Nej, det er udviklingen, som der skaber det. Ja, men tænk jer lige lidt om, inden I lukker alting. Lige nøjagtigt, ja. Men i bund og grund er det også selv, der lukker alting. For det er også det, der bruger det der. Vi er enige. Ja. Tak skal du have. Velkommen.